Forberedelserne har været i gang i snart et år. Men nu er de første brandfolk også rykket ind på stationen i Lellinge. En bil er forulykket, og føreren er fastklemt. Ambulancen er først på stedet, og redderne vurderer, at de skal have hjælp til at få føreren ud af bilvraget. Vi kan fjerne den her ryg. Vi kan gøre det, vi kan fjerne klodsen her. Den hjælp kommer fra den nye brandstation i Lellinge. Heldigvis er det hele bare en øvelse for de foreløbigt fire mand på stationen i Lellinge. Vi tager dig ud her lige om lidt. Bare roligt. De har været udstationeret her siden slutningen af maj måned, og beredskabschefen er tilfreds. De første erfaringer er gode. Vi er jo begyndt herude lige først i maj, og jamen det kører, som vi har regnet med, det skulle. Så vi kan sige, at det kører som det skal. Udflytningen til den nye brandstation falder sammen med, at det for fremtiden er landets brandfolk, der skal klare opgaven med at skære folk fri. Derfor trænes der flittigt i disse tider i brugen af den store trykluftang, der klemmer med over 40 tons. Jeg synes, det er spændende at skal få sådan en opgave som det her. Altså, en ting er, at vi har selvfølgelig slukket brand i mange år, men at skal til at ligge og lave frigørelsesopgaver, jamen, det synes jeg er meget, meget spændende. Det kræver selvfølgelig noget uddannelse, og det har vi også gennemført, plus at vi øver nu her. Men det er jo lidt det samme som en brand, når man kommer ud. Der er ikke et facit på det. Vi kan blive ved at øve, men der er jo så ikke et facit på det, når vi kommer ud. Stationen i Lellinge er indrettet i amtets tidligere vejdepot. Den 1. august bliver stationens fire mand udvidet til 6, og i løbet af det næste halve år kommer der også flere køretøjer. Der kommer den her sprøjte til at stå, og så kommer stien herud. Så kommer det senere en ny tankvogn herud, og en miljøvogn, som kører med alt det, vi skal bruge til større miljøopgaver. 1, 2, 3. Den uheldige fører af bilen er nu blevet frigjort, og mens dukken læses ind i ambulancen, bliver der evalueret på øvelsen. Jeg synes, det gik fint. Det gik rigtig fint. Vi har ambulancen herude til at lave hele forløbet, som det nu skulle være, når vi rigtig kører til frigørelse. Beredskabschefen forventer, at der afholdes åbent hus på den nye brandstation omkring nytår. Der skulle alle de nye køretøjer nemlig være leveret.